musik! Knallerter og billegnet op til turen til Nordkap. Det er starttelefoner. Ja, det bliver det nødt til at være. Hej, og tusind tak fordi I kom. Ja, jeg er så ked af, at vi kun er så lidt. Nå, det går sgu nok. Ja. Det er fedt, at I gider. Lidt er bedre end ingenting. Ja. Poul, vi skal lige lave en lille interview med dig her. Interview? Hvad forventer du? Jeg forventer? Ja. Vi er sådan en tur? Vi får det røv. Nej, det bliver spændende, det bliver sjovt. Vi bliver våde. Gode oplevelser. Ja. Det bliver pissekoldt og snevejr på Nordkap. Og I har ikke taget ski med det der? Nej, vi har ikke taget ski med, nej. Jeg har dem på i forvejen. Ja. Så spørger vi lige Michael. Ja. Hvad er det værste, du frygter? Det værste, jeg frygter? Eller der kan ske? Nej, sådan skal vi ikke spørge, men hvis nu vi siger... hvad det værste, der kan ske, det er, at teltet går i stykker med det samme. Ja, det er i orden. Det er faktisk det værste. Ja. Og knallerne holder? Ja, det er ikke så nervøst. Nej, super. Der er ikke meget, der kan ødelægge mit humør på den her tur. Det håber jeg heller ikke. Nej. Her har vi 3 knallerter fra Halsnæs Veteranknallerklub, der vil følges med gutterne til Helsingør. Det var et fint tiltag. Men så kørte vi så rundt i nabolaget og lukkede alt, hvad vi kunne finde originalt i den konsulering, som ikke skulle med. Dåsemad og dåse. Det er godt for jer. Den er pakket langt ned. Ja. Så er han ved at skide bukserne på jer. Så er det, du lige skal tage, hvor du står på ryggen til, så de kan se mærkerne. Rygmærker på. Ja, vi er klar. Jeg smiler. Er det godt? Smil igennem. Det ser lidt åndssvagt ud, vi står der med ryggen til. Så kan man ikke engang se noget, at der står et eller andet på ryggen. Godt ud, den der jagtebog der. Det er Poul, der siger det, der venter til at køre hjem. Hvordan? Det tror jeg i hvert fald lige til start med.
Hvad nu? Tabte han den? Det var tabt på et eller andet. På 4 våde drenge. Hej, hej. Det håber jeg. Øj, hvor kommer alt det vand fra? Og fra luften. Og fra strøm. Hans. Ud i vandet. Eller hvad det våde? Ja, de sidste 14, ja, det gjorde jeg også. Jeg tænkte, der var 14, så tænkte jeg, det var langt. De derovre i Esbjerg, så skal han tage en Maxi, og så skal han med. Ja, tror du ikke, jeg får lov at låne af Niels Express? Nej. Er der lyd? Nej, det tror jeg heller ikke. Mans, skål og tak for fantastisk initiativ her. Ja, for fanden, det er Vi godt. siger tusind tak efter sådan en regnværsdag, så er det fantastisk. Tak, der er nogen, der er tørre. Ja, Nogen, der er mere tørre end andre. Ja, skål. Det varmer. Ja. Skål. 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 Nu skal du lige... Øj! Pølsen er noget igen. Nu bliver der fint. Vi sidder og drikker kaffe. Ja. Det er super. Hvad er det for kaffe? Med løgn. Kaffe latte. Ja, kaffe latte, ja. Det er jo nogle rigtige bydrenge, der er kommet ud tur. Ja, en latte med ekstra mælk. Jeg vidste ikke, man fik latte med sugerør. Jo. Det er det nye. Det er det nye. Og jeg kan se, at John han skal have lidt af det stærkt der. Ja. Der er også en rød overlæg. Er det Frans? Ja, det var nej. Nå. En rød overlæggen, den er også dejlig. Den er jo. Hvorfor kom de også først, når vi er stået op nærmest her, ikke? Ja, han sned ødelægge det hele. Fuldkommen. Ja, det her det er så stedet, hvor vi skal bo i nat. Måske ikke lige herinde, men op bagved. Og drengene er stadigvæk friske. 10 timers hårdt arbejde. Ja, 10 timers hårdt arbejde, ja. I solskin og regn. Så vi har fået et par fine værelser. Kør, gutter.
Og så er der bare Maxi-bussen tilbage. Nej, det er også en sommergriller, den her. Den med de der store korn i, det er sommergriller. Ja, det der. Nå Hans, har det været hårdt i dag? Nej. Du har jo siddet nede hele tiden jo. Det har været tørt. Ja, inde i bilen. Inde i bilen, simpelthen. Men det har været lidt hårdt alligevel for os andre. Ja. Nå. Så har jeg siddet og ventet. Ja, hvor er vi nu hen? Ja. Sådan er det. Ja, men det er rigtigt. Velbekomme, drenge. Vi har gjort det godt i dag. Ja, vi har gjort det godt. Jeg tror, vi har kørt cirka 250 km i dag. Ja, jeg tror faktisk, der er gået lidt ekstra på. Har vi kørt ekstra? Nå, Tror jeg. hvad er det, 270? Nej, den stod til 210. 20. Hvor meget det var nede på tavlen dernede. Ja. Og så har vi lavet lidt omveje. Ja, jeg tror, vi har røget lidt. Vi siger, at det er cirka 250 i dag. Det føles sådan i hvert fald bag i. Nu spiser vi noget mad. Som man ellers sagde, det bliver nemmere, når I kommer længere nordpå, fordi der er ikke så mange byer, og der er ikke så meget køreparkering. Nej. Velbekomme. Så holder bilen og venter på, at vi skal mødes igen. Nu har de kørt for sig selv hele formiddagen her, så klokken den er ved at være 12:15, så vi skal have noget frokost på et tidspunkt. Så jeg venter bare på, at de skal komme. Hej. Kom der, fyre! Ja. Der er jo ikke nogen, der kommer og serverer det for jer i hvert fald. Ja, hvis man har 2 arme, så brug. Det er jo rigtig stærkt, så brug den sådan. Ja, hej. Hvis ikke det er... Vi er enige om, at myg, de er normalt ikke i solen, vel? Det er en afart. Det er bjergmyg. Er det myg, eller er det flue, eller hvad er det? Ja, myg. Ja. Monstermyggen. Gå væk. Ja. Så, nej. Aldrig været i solen. Nej, du ved ikke. Nej, jeg ved ikke. Men det kan man jo godt. Det skal også ikke have her. Jamen det er jo det. Men du skal bare lige se her. De er allerede begyndt at sige, og vi går ud og skinner, og vi har rigtig til med frokost. Ja, det er gået super godt, da. Ja, der er ikke noget problem. Og helvede, det er varmt, det er lortkaffe. Ja, det er. Ja, lige lov til at stå og... Ja, man skal ikke drikke det med den der tub på, det der. Så er vi kommet til Christinehamn, og gutterne holder lige en pause herovre. Jeg holder på en lille sidevej, fordi jeg kan ikke vende over på hovedvejen. Og så skal vi prøve at komme igennem byen, så vi kommer ud på den 26'eren igen på den anden side af Christinehamn.
meget godt sted, vi har fundet her. Det er et super sted, du nu er der ved, at det har været dækket op til aftensmad. Ja. Og drikkevaren står på bordet. Det er tæt på. Det ser godt. Ja, prøv at se. Vi så det også sådan en skumper et sted. Så var det trusen. Så kopi væk fra mig. Hvad laver I? Hallo, din seler er vendt om. Hvorfor er der altid problemer med at sige? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har sgu aldrig selv nogen problemer med. Det er altid ja. Ja. Hey John, hørte du hende over der? Ja, hun vil gerne have følgevogn. Så det er dig, John? Er det mig, der skal følge? Ja. Fået en blind passager med. Det var sgu da en flot fyr. Ja. Hvorfor har jeg fået frø på? Så gemmer han sig derinde bagved. Jamen, han laver aftensmad jo. Nå. Den tyndeste kan jo også blive sulten, ikke? Er det The Swedish Cook, og så har vi Kermit her, hva'? Ja. Det skal du gøre skilt, ja. Det er holdt kæft, det var galt. Du kan også op med en vand, når man skal lave kaffe. Det skal man vel. Skal jeg stå og danse? Ja, det er blevet tirsdag morgen. Og John, han giver lige en lille ballet der. Så er vi i gang med at lave morgenmad her. Det ser godt ud. Hvad har du at sige til det, Hans? Det er godt. Det er jo Swedish Cook. Høp. Hvad siger du, John? Jamen, jeg kontrollerer, om alt går rigtigt til. Ja, det er godt. Og der røg og damp, som der skal være. Det sejler i fedt, kan jeg se. Ja, Det er dejligt. vi skal bruge fedtet til æggene lige om lidt. Ja. Så selv nu efter slår de hinanden ihjel. Ja, ja. Hvorfor kan vi ikke se noget af det gamle der? Og så er der morgenmad inde i den lille hytte. Måske skal der trykkes. Nå, drenge. Ja. Øj, hvor ser det godt ud, hva'? Ja, det er Borg Daily, du. Der er jo et par friske fyre her, der har stået op Og hvad? Stegt bacon og lavet æg og sørget og dækket bord, og så mig og Paul, vi satte os. Vi mangler bare lige den lille stuepige-hat på. Ja, det gør Ja, den ville klæde. Nej, hvor ville den klæde. Ja. Hvad laver du, Mads? Ja. Hvad? Jeg polerer stålet. Ja, som man siger. Ja, jeg er frygtelig ked af, at det skulle ske. Men Det ser godt ud, Mads. han har jo lige fået service, ikke? Igen. Ja. Så er de blevet serviceret. Vi skal til. Det er sjovt, den rådner altså, ikke? Men, Vi laver noget andet, du. Det er det. Krydderurter i buksen. Der er receptionen her. Fin og hyggelig lille reception.
Har du fisk på? Så må vi se, hvad det er. Så er bare op med stangen, du. Ja, men det er godt. De skal bare have den lige i hovedet. Ej, det er en fin gede. Hold da fast. Den er fin, du. Skal vi lige snuppe den ind, eller hvad? Ja. Ikke fordi du har stået og smovset sushi dernede? Han er med i sidetasken der. Så er vi her igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Ud og se på, hvor den landet ligger hen. Mig og så min kære følgesven. Vi er to på tur. Vi er verdens mindste agentur. Og vi elsker jo at ligge lidt på lur bag ved Hansens gamle brændeskur. Vi er på vejen igen, og refrænget lyder om igen. Vi er på vejen igen, vi er ude for at snuse lidt til verden. Hele verden. Når vi giver den gas, giver de andre op og melder pas. Stopper op, giver plads, så vi kan give den gas. Så bliver finder mig så godt tilpas. Oh yeah. Vi er på vejen igen, og refrænget lyder om igen. Vi er på vejen igen, vi er ude for at snuse lidt til verden. Hele verden. Vi er to på tur. Vi er verdens mindste agentur. Og vi elsker jo at ligge lidt på lur bag ved Hansens gamle brændeskur. Oh yeah. Bag ved Hansens gamle brændeskur. Ja, så er vi ankommet til et nyt overnatningssted. Helt op på toppen af Orsa Grønklit. Det er et stort skicenter. Så jeg venter bare på gutterne, de kommer op ad bakken her om lidt, forhåbentlig. Blev de varme? Nej, jeg må trække op på bakken. Hej, flot fyr! Hej du! Så bliver der stille i skoven, hva'? Det er velfortjent. Ja. Når den røde lampe lyser her, der optages. Ja. Det er
Det er den her video, der larmer sådan. Er du nu video igen? Ja. Vi skal lige lave, hvad hedder det, hammerslag. Hammerslag. Hvad koster hytten? Ja, hvad koster hytten? Nu går vi ind her i det første rum. Og der er toilet og bad. En fin stue. Spiseplads. Køkken. Soveværelse. Og endnu et værelse. En en underkøj. Ligeledes herinde. Et lille værelse. Ja, hvad fanden, det var en snaps. Gæt en fugl. Ja. En meget ophidset bæves, der er. Ja. John, kan du åbne den? Ja, det er en rigtig ende. Er du sikker på det? Det var dernede jo. Det må det være. Det er rigtigt, ja. Bare åbner den aften. Den snærper sig lidt sammen der. Rolig. Hvad skal der bruge sådan en stor pose til der? Så nu er der fandme gå ild i skoven her. Det kan jo bruges til flere dage jo. Ja, flere, ja. Der bliver aldrig set op den måde. Kan du ikke finde soveposen? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om de har fået den med. Hey, den bliver meget lang film, den der Hans. Ja. Nej, jeg synes, du flytter det kamera. John har ikke fået åbnet den pose endnu. Nej, jeg hjælper dig ikke. Opgivet. John, hvad laver du? Jeg har opgivet det. Nej. Der var den. Sådan, du. Så kan vi rydde op. Det var dejligt. Ja. Det er nogle akvavitter, de slår hårdt åbenbart. Skal jeg gå ind og se, om der er en kedel, vi kan smide noget vand over på? Ja, det var dejligt. Ja, hvis du kunne det. Ja, det kan være, der er en rigtig kedel derinde. Ja. Med fløjtekedel. Har vi også Den hedder Victoria. Skal jeg have en stjerne? Du er allerede i minus, så det kan jeg godt sige dig. Ja, det var jeg allerede oppe i bakken. Ja, det er jo op ad bakke i dag med noget her. Ja, men i morgen så går den ned ad bakken. Nej, det gør jeg fandme bare. Jeg skal lige op ad bakke først. Og du lader være med at optage det der. Hvis Michael ligger på den ene side, og jeg tager den anden side, så skubber vi dig. Det tror jeg vist nok. Så kan vi nok få det op. Så skal vi nok få det op ad bakken. Ja, så laver vi food. Godt med at optage det her for helvede. Så er der dømt bjergbestigning. Det er deroppe, vi skal op, Hans. Ja. Helt op på toppen. Ja, men jeg sidder på ryggen af dig så. Vi må se, hvor langt vi når. Ja. Så mangler vi bare det sidste, Michael. Ja. Der skulle Paula være med her. Ja, det skulle jeg. Også Mads, og John. De gram. Vi har gået herop helt alene. Uden hjælp af lift. De andre turde ikke være med. Nej. Svage pisser.
Ja, Michael, Det er bare top i orden, det her. jeg har pingpong med. Skal vi ind og have en øl? Jeg synes, det ser sgu lækkert ud. Skal vi ikke gøre det? Jo. Det er så nordsiden af fjeldet. Skov, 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 så langt øje strækker. Nå, nu skal Michael og jeg ind og have en kold øl. Det har vi fortjent efter den tur op ad den sorte piste. Vi sidder lige og nyder en enkelt lille Nordlands guld. Ja, for sagen, det er godt. De andre skulle bare vide, hvad de går glip af, du. Simpelthen. Og vi er nok dem, der har den højeste stilling her lige for øjeblikket, hva'? Ja, så er vi lige mødt den første elg. Så er det en stor kalv. Nu er den sgu nysgerrig. Hej. Se i ørerne der, den lytter. Så for pokker nu, så drengene styrthatten på. Er det ved at være afgang? Nej, det var ikke så længe. Ja. Bare ikke så længe. Gå. Hvad? 1000 kilometer. Hvor meget, Poul? 1000. Hej, flot fyr! Hej, hej. Du kan altid ligge. Og nu bliver det regnvejr. Ja, kommer den der. Ja. Det er baller af stål. Så kan de komme med deres egen spot. Det er ingenting. Vi begynder at tage et billede, og så ud og videre. Nej, det skal fejre. Hvad nu? Det bliver godt. Jeg må hen og hente en knap op. 1000 kilometers fedt. Det har vi også fortjent.
Så er Maxibussen nået frem til Åsane Skicenter. Og ja, vi har booket den hytte her for natten. Jeg har også optaget pizza. Du har ikke vist lort. Nej. Hvad laver du der? Du kan så stoppe med det der. Ja, med tungen. Den skal op. Nej, det skal den fandme ikke. Nej, det kan nok blive heroppe. Øj, vi er heroppe, ikke? Hans, stop så det der. Det her, det er jo fuldstændig sindssygt. Har I set, hvordan det pisser ned udenfor? Jeg tror vist nok, det er både tordenby og skybrud, det her. Er du da tålig? Og det har vi kørt i dag også, noget vejr her. Hvad siger du, Hans? Hvordan går det med Swedish Chef herovre? Ja, det er en svenske kok. Det tror jeg måske. Nu har jeg jo fået tørt det halvede op. Nå, det var godt. Og gulvet. Så er det godt, vi er indendørs. Ja. Hold kæft, se derude, hvor der regner du. Det løber over havranden, som der ikke er. Hvad skal vi have? Øj, det ligner noget cowboygryde og... Ja, det er sådan alt muligt godt for havet. Nej, det er altså bare noget. Det ser godt ud, du. Det er noget øl. Investeringar som Sveriges skattebetalare har gjort både i helikopter 4 och i helikopter 10, att de fullt fungerande fortfarande lär slopas bort på en internationell marknad. Det gör ont i mitt hjärta. Flera partier är kritiska till hanteringen, exempelvis Sverigedemokraterna. Den klæder dig sgu den der, John. Det er også kun 12 grader i dag. Og så lidt vind. Vi har modvind. Hej det? Ja, vi har. Nå. Vi hjælper heller ikke på det. Hvad så? Nej, jeg skal lige tisse. Jeg må da noget mere tøj på, jeg frøs. Jeg må da også mere på. John, nu har du taget så meget tøj på, så nu kan du ikke finde det, du skal bruge, når du skal ind og tisse. Så må jeg lade ved med at knap. Nej, så har der været en lille pause og rådslagning om, hvor vi skal køre. Så nu er gutterne klar til at køre igen. Jeg holder lige uden for Østersund. Romflo. Det er værre en speedway-racer.
Så er der de første rener på vejen. Velkommen! Nej. Well, it's all right, riding around in the breeze. Well, it's all right, if you live the life you please. Well, it's all right, doing the best you can. Well, it's all right, as long as you lend a hand. You can sit around and wait for the phone to ring, waiting for someone to tell you everything. Sit around and wonder what tomorrow will bring. Maybe a diamond ring. Well, it's all right, even if they say you're wrong. Well, it's all right, sometimes you gotta be strong. Well, it's
må du ikke pisse på myren. Nej, for helvede ikke, der er noget. Der er nogen, der går og tager pælsen her. Er det første gang i dag, Poul? Så nu lavede jeg det også. Nej, har du fyldt det at sige badebukkerne op? Det hedder det jo ikke. Jeg har også pisset på mine. Nu har jeg lært at få drejet den til den anden side. Hvor står du den vej, Poul? Hvad laver du nu? Ja, vi blev lige ude for nede der, det så jeg sgu da ikke. Så skal jeg have sparkdragten på. Kan den suge mere? Du skulle bare sætte dig ned, ligesom pigerne gør. Ja. Godt. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, det er nemlig rigtigt, ja. Og han har lige pisset på bukserne. Ligesom Jørgen han også plejer at gøre. Nu hedder det ikke svagpisserne mere, nu hedder det buksepisserne. Ja. Det kan da være lige meget, om du bruger også vores penge. Ja. Der er nok ikke noget at gøre ved det nu. Det er kraftedeme godt. Mit lille solide firma, det kaster da meget af sig. Ja. Har du et lille solidt firma? Ja. Ja. Jeg bruger også lave Fuglekassefirmaet. Ja, jeg bruger hvad det hedder. Husk at svinge i græsen. Efter det, du sagde sidst der, så kan jeg jo overtage nogle af de der fugtige campingvogne. Jeg sælge dem som, hvad det hedder. Som nye. Nej, som dyrehabitat. Som hvad siger du? Dyrehabitat. Ja. Ja. Så nu filmer han igen. Hej, hej. Prøv lige igen. Nu har Hans været alene for længe igen. Hvad var det, du sagde før, John? Hvad var det med hende der? Hej. Ja. Nej, det var med hende der gik derude. Ja, hvad var det? Gammel kælling. Ja, bedstemor. Ja, hvad var det med hende? Så var der en, der sagde, hun var god på det, det var måske sidste gang. Så hun gjorde noget for det. Han kortet ryger på. Vi kommer ikke ud. Kommer heller ikke ind. Svagpisser. Sverigespisser. Hvorfor har I åbent vinduerne til myggene? Det var for, at I skulle kunne mærke dem. Nej, de er ikke generet. Nå. Nej, vi har fået jungleolie over. Svag. Ej, mand, nu passer den som Hans Grete, mand. Ui. Det kan vi lide. Han er blevet glad. Godt. Ja, de var godt se, at du skal sætte huske med. Ja, det er jo derfor, du sætter ud. Ja. Så åbner de ikke det, de skal derinde, jo. Og det er jo det, der er sket med Michael, det er, at den ikke har åbnet, og så laver de sådan en lille top på, og så får det slet ikke åbnet. Og så sker der ikke den der lille eksplosion derinde imellem, der skal ske. Der kommer en lille knude. Sådan der.
man tager det, vi har kørt, så passer det altså meget godt, ikke? Det der Danmark, det er lige. Det er bare bym. Det passer altså meget godt, hvis du tager og flytter. Ja. Ikke? It's a long way to Tipperary. Ja. Ja, eller Oklahoma. Er der også en med det? Ja. Aha. They call me Trinity. That's my friend. Kender du ikke det? De kalder mig Trinity. Og de kalder mig stadig Trinity. Og de der brødre, ja. Ja, Trinity-brødrene. Ja. Spaghetti westerns. Ja. Når du har fået motorcykel, så tager vi den igennem Norge sammen med Hans. Ja. Når du har, som er om lang tid. Nej. Vi tager det næste år? Amerikanerne. Ja, og så kører op. Hårdbæt til og brændstof. Ja, det må du gerne køre i, ja. Det er det. Ja. Pige betaler. Ja. Det er sgu da det, vi gør. Jeg skal lave brænder hele vejen derop, så. Det er fantastisk. Ja, Norge skal man sgu nok ikke lave for mange brænder og køre for stærkt. Nej, hvis de holder lurer. Ja, det kan jeg holde. Ja, de der spaghetti-kasser, der står rundt omkring. Skal vi have kæmpe, så skal jeg have en airstreamer bagefter. Bare for ligesom at se, om det Kæmpe brænder med Airstreamer. Nu med Airstreamer. Så kan du køre med din kæbe. Ja. Se, jeg har loko med håndvask. Jeg har bobler. Det løber ned i væggen. Nej, du er nu. Nå. Kør! Det her vejarbejde har vi så kørt i en time. 0-30 kilometer er der vejarbejde. Nu er vi lige kommet ud på den anden side. Og gutterne de holder herovre. Der havde vi sgu lige brug for et hvil. Ingen punkteringer. Det er meget godt. Yes. Godt vejarbejde. Ja. Dejligt, det overstået. Tror jeg snart. Vi har nydet solen lidt. Har du lavet? Ja, vi har lavet. Yay, chokolade. Ja, så holder Maxibussen ved Polarcirklen, og nu kan jeg i baggrunden høre, at Maxierne kommer.
Nå Hans, hvad laver vi? Laver små pinde til bålet. For helvede. Det der fik du ikke med. Nå, men vi skal i hvert fald have lidt pindebrænde til at starte aftenens grillning. Nej, vi kan prøve herovre. Lidt på stenen her måske. Jamen det var også derfor han sagde at jeg skulle tage det derop. Hvad siger spejderpigerne? Hej hej. Så vi her det virkelig bare. Den starter på. Og 5 liter benzin, han er væk. 5 liter benzin. Der er et ordentligt bål, der er gang i ham Hans der. Det har været på 2. Og det? Det der birkebak, det er nok noget af det bedste, tror jeg. Det er godt. Har du noget lighter? Yes. Der var nok 80 km vejarbejde. Og så var der måske 2 km, som var færdige. Men de egen projekter, du kan ikke se, hvor dybe hullerne er. Nej, det er det. Det er frygteligt. Det gik sådan på motoreffekt. Men det gjorde man kan tænke, så kunne vi gå og slingre op hullerne. Ja. Og hvis så der havde været vand, ikke? Ja, der har været frygteligt. Ja. Altså John han er den eneste, der har fløjet ned i det store hul. Jeg har ikke fløjet ned i noget stort hul. Han formede sig godt lidt. Ja, det kan jeg mærke. Hvad siger du, Michael? Var det en god tur igennem vejarbejde? Ja, vejarbejdet det tog livet af os jo. Det var, hvad var det, 12 km sådan noget den duer? 30? 11? Nej, jamen 11 måske. Der stod 11 ja, der fra jeg kiggede på... Jamen der stod skilt fra 0 til 30 km. Ja, det var et vidt begreb fra 0 til 30. Men det kan ikke Men det var det første røde skilt, var det ikke det? Nej, men det var da vi var kommet igennem. Ja. Så kiggede vi på skiltet, og så stod der fra 0 til 30 km kunne der være vejarbejde. Nå. Altså, jeg kan ikke finde ud af det. Men det var i hvert fald langt. Men der var i hvert fald på det stykke der, det var 11 km, og det pisse. Ja. Det var frygtelig tid. Der er godt her nu, hva'? Ja. Så skal vi bare have noget kød på grillen, ikke? Det er det, vi sidder her og hygger med. Shit, det er ligesom en... Klokken? Er den mange, eller hvad? Nej, den er 6:30. Er den kun halv? Ja, vi kommer et kvarter afsted før. Så vi er... Nej, bare roligt. Vi skal nok være ude på Brosen kvarter. Det ved du? Ja. Michael skal lige have sat mig op. Michael. Om der er mange ting, der skal gøres klar her i sidste øjeblik, ikke? Nå, helvede. skal også være varme. Ja, de skal også startes op. Og... Ja, det er rigtigt. Hey, det er ikke nemt. Og Hans, han står bare der. Ikke? Han står der. Ja, det er til den sidste længste tur. Prøv. Godt der.
har lige stoppet ved en dæmning, der stemmer vandet op. Det er Luleæl, som går her. Herovre ligger kraftværksstationen. Og så er det tørre el-leje her. Hernede bagved fortsætter det. Bare til at skrue. Efter en hård dags race, så laves der lige service. Den store service. Med 3.000 myg. Nu kører han da slet ingen steder. Nej. Uden kæde. Det er ikke sikkert, at han kommer til det igen. Jeg har tømmer for pokker. Og i den store værktøjskasse kom frem der på. Ja, jeg tror, man får den. Jeg kan godt sige det. Jeg tror, jeg går ind. Ja. Fordi der er flyvemaskiner i luften her. Snart skvattet helt hen. Man kan komme til London på 2.239 kilometer. Derned. Antaa voisin mitä tahansa, jos saisin sinut minua vasten. Se on kaikki mitä toivon, en muuta ole kaivannutkaan. On meistä kumpikin jo jättänyt leikit lasten. Voisin antaa mitä tahansa, jos saisin sinut minua vasten. Ja miksi puhuisin mä koko illan? Näin sulle säästä vain, tai itsestäin. Hej, hej da. Hej med dreng. Kun det skæg, han selv sidder på, ikke?
Ja, så venter jeg på gutterne, at de skal få lidt frokost. Der er jo en fin plads her. Flot udsigt. Kan du høre den? Ja. Det føler lidt et sted. Og så går der nogen ned på vejen dernede. Ja, så fik jeg lige besøg af Rudolf fra hans venner. En lille bitte mysse. Myssehans. Hvad nu? Det var bare myssen, der faldt ned før. Nu skal vi have mere kast. Så vi kan pisse samtidig med John. De er slemme ved mig, du. Det er hele tiden. Flyt dig. Du kan ikke være her, vi laver klatter dig. Du står i vejen. Ja, på vejen. Der var der heldigvis en dør til den anden ende. og så er du så flink, så har du købt lækker laks til dem. De fortjener det sgu ikke. Nej, det sker der ud hele tiden. Så banditter. Det var forkert, det der. Det er dig forkert. Op og skal jeg spise
svaghed på væg. Ser at folk slit med sitt, at livet blir alt for stort. Jeg prøvde å ha det bra. Hvad siger du med sort piller? Det smager godt. Det er fandme i orden. Ja. Det er frisk væk. Ja, det er da meget godt, ikke? Vi er landet i Nordkap Kommune her, vores hytte for i dag. Bilen og knallerterne. Og herovre bagved har vi fjellene med sne på. Og et lille vandløb herovre. Det blæser en halv pelikan. Nu tror jeg vil ind og se, hvordan de andre har det, for det er noget koldt. Hvad hedder det, John? Ja, jeg går i søvne. Går du i søvne? Ja. Ah. Det gør jeg faktisk. Nu har vi Hans. Det er madfatter. Ja, nu skal du stå op i stedet, jo. Det er ikke mig. Det er Mads, der spiser chips. Jeg rører. Velkommen til næsten toppen. Ja, tak. Ej, hvor jeg fik varme, mand. Jamen, det er også varmere i dag. Det er 9 grader. Ja. Fyldt med røgbakker. Nej, det kan være det. Og er det reddet ud der? Det var ikke meget måde. Ej, nu tager du lige pusten der. Jeg sagde det jo. Det var... Ja, det var godt ikke, du lavede spille ind i går. Ja, og jeg kan love dig, det blæste meget mere i går jo. Ja. Så der,
Ja, I garanteret ikke overleve, jo. Det havde den. Top dollar, Paul. Så, John. Gem lidt til os andre. Ja, men altså, sådan er det. Jeg har nået målet. Så kan vi sgu ikke komme længere, hva', drenge? Nå, Paul. Sådan der. Hvad er det så? Jeg har fået dagens motion. Ja. Og nu kunne jeg godt tænke mig en ribeye. Please send en ribeye op til mig. Jeg er sulten. Svarer det til forventningerne, Paul? Ja, det er koldt. Ja. Det er frisk, og det pisser ned og toget. Det er en god idé. Så, ja. Så næste gang tager vi til Gibraltar. Ja. Der har Michaels telefon, så nu filmer vi også lidt Michael, så han ikke bare står bag kameraet hele tiden. Sådan, Michael. Det var fandme godt gået. Må man sige. Super fedt. Ja, de har klaret det godt, de Max siger der. Da vi kom herop her, så var der nogle flinke nordmænd. Ja. Ja. Vi skulle have en eksport, så vi kan nyde her. Det er ikke så tosset. Det er altså ikke så tosset. Nej. Tak til dem også. Jeg har også fået en. Og du har også fået en, John? Ja, det er godt. Skal du hjem og have en morfar? Ja, jeg kunne tænke mig at blive vasket i dag. Det er godt. Det er dejligt at få et dejligt varmt bad, ja. Og Hans han ringer hjem og siger, at vi er nået frem. Og sammen med Mads. Ja. Hvad laver du nu? Filmer dig. Snakker med Annette. Nå, godt for lige lund. Hun har lige ringet. Ja, fandme godt. Sådan der. Så John, nu offrer du. Det var fandme flot det der. Sikke en gave der. Har du flere? Ja. De ryger også udenfor jo.
Det var dem. Der er en til der fløj afsted. Husk nu 50'erne. Dem må du ikke smide ud. Nej, 100 kunne tage den ud heller ikke. Ud med det. But it's been no bed of roses.